Her er byen. Det er den perfekte by. Hvordan fungerer den? Hvad er det for noget? Sådan ser en kran ud. Og her er der en trappe. Her er der et vindue. Her er der et vindue. Her er der et vindue. Så en gade og endnu en gade. Her er området. Området er uendeligt og kaster lys. Her er der ingen grænser. Her er der ingenting. Her er der et bjerg. Et andet bjerg. Og her endnu et bjerg. Bløde, silkebløde savanner. Et blødt tropisk tæppe. En dal, hvor den perfekte by lever, sover og elsker. Lyt til byen, der forbereder sig. Dens lyde. Er det muligt, at byen har tanker? Hvad tænker den perfekte by? Hvad det så end er, så er det ikke mit sprog.